Det er meget vigtigt at have et godt netværk, især når du skal ud og have et arbejde. I og med, at der er mange af de jobs, som jeg kommer til at muligvis at kunne få, når jeg er færdig med den her uddannelse, der ikke bliver slået op, men egentlig er meget sådan, at hvis du kender nogen, så siger du, ved du hvad, du kan lige prøve at komme til den her jobsamtale, eller det er ikke noget for dig, i stedet for at skulle ud og søge de her jobs. Der er mange kvalifikationer, jeg ikke har, når jeg studerer kommunikation. Der er noget, jeg kan fravælge for at kunne studere det her. Og derfor er der mange situationer, hvor jeg har brug for noget sparring, jeg har brug for noget konsultation, og et sådan netværk, der tilbyder andre kvalifikationer, end det jeg selv kan komme med, vil være meget gavnligt. Jeg er overbevist om, at det skaber fremtidige muligheder, og at man kan bruge det til rigtig meget fremtid, specielt i forhold til jobstillinger. Mellem 70 og 80% af de gode stillinger i jobsektoren bliver besat på baggrund af en kontakt, man har, enten intern eller andet sted fra. Jeg har talt meget med min familie om det, især min moster om, at det er vigtigt at have et netværk, fordi hun lige blev fyret, eller afskedet. Og der har hun især meget sit netværk på at finde et nyt job. Og det går hurtigere, hvis man har et bredt netværk til at finde et nyt job.